noget mere lys her. Men der er ikke noget mere lys her. Jo, din mobil. Hvad er nu det under? Hvis den ikke har slettet genvejene, så ligger den under genvejene. Den er så god til at optage lys, den her. Det er irriterende, at hun ikke kan flytte for den lyd der. Mhm. Hvad laver du, far? Hvad skete der lige der? Jamen, vi er dumme ved dig, skat. Nej, den skal du ikke ind i nu. Skal du ikke?